I Japan er det jo nærmest en crime at være overvægtig derhenne. De er meget sunde i forhold til, hvad vi er i den øvrige del af verden. De var lidt nogle røvhuller på det punkt. Men jeg tror ikke, de ser det som om, de var nogle røvhuller. Jeg var jo ikke overvægtig på det tidspunkt, fordi det var lige da jeg havde tabt mig nærmest. Der har vejet 85-90 kilo. Men man kunne stadig godt se det, hvis jeg havde en t-shirt på, så man kunne også se, der var lidt håndtag og sådan nogle ting. Og da kommer hun hen, så prikker hun bare til det ene håndtag. Så hun bare sådan, you fat. Hvad fanden sker der? Hvor behøvet har du lov til at være? Man må sgu ikke være overvægtig i Japan.